Alukut, usumikut, usurakasum senesimabunga, tesetakatulaw usupagka, proteine, kolhydrate, osortakin nakto, sornelum amma fibare, kanok ilinut, sunnytraksin nanri. Hej alle sammen. I dag har jeg lavet lidt frokost, og her vil jeg gerne tale lidt om proteiner, kulhydrater, sundt fedt og fiber. Hvad det kan gøre for din krop. Krogbollet knækbrød i fjælslut, det stak op fiberet. Når I sådan ikke nærmere ingen slet til tilsluart og putt, rart slet til tilsluart og slet til så lad til amme på jo sengen i lagut. Når til dem, vi biser jeg ret til bagud, udslom mod 600 gram biser nisse, det er sådan et vitamin mineral i slut, biser jeg ret til dagud. Og så begynd nok dog, det så sådan navok avokado, am olivenolie, der slår sin navok se. Der var jo protein på jo sengen net til gud. Uden at min uatun salat til jorsim og vunger, der er simpelthen ingen anden, der er krask jo godt som at kunne lukke uden et tut, citronilu, rasilitaratilu. Am hytte ost er jo ingen du har sover. I måske ikke, men ikke nærmest alle om, at du nærmest slår sin nabut, der går på den ugenut i lukket der slår det. Jeg plejer tit og ofte lave min egen boller, så kan man jo selv vælge, hvad der skal være i. Knækbrød bruger jeg også rigtig meget. Rugbrød og franskbrød kan man også bruge. Det vigtigste er, at man varierer. Og jo mørkere det er, jo mere fiber er der, som er rigtig godt for fordøjelsen. Salat. 600 gram skal vi egentlig have om dagen. Det er det anbefalede mængde. Og der får vi alle vores vitaminer og mineraler. Så kan man også blande det op med noget avocado, olivenolie, det er det sunde fedt. Og så skal vi selvfølgelig ikke glemme proteinen. Her plejer jeg tit ofte at bruge hytteost. Det er så nemt og godt. Og her har jeg lavet en dåse tun blandet med græsk yoghurt. Og protein er jo det, der er rigtig godt for vores muskler og er kroppens byggesten. Bisset den ilo og god dag vores vi bliver vart. Er om den ikke tomik? Begrin nok dem, så lige finde ud af dog finde ud af dag vores sin lang om næste gav ind. I bisset den, der har de her lækre madkasser, så du nemt og lækkert kan tage din mad med på arbejde eller skole.